I'm here to shine, baby. Er der sofaen klar i dag? Au! Min ben jo ryster. Jeg troede, det her ville være nemt. Men det bliver hyggeligt og flot, når jeg er færdig. Så begynder jeg at græde. Hej, og velkommen til den her video. Jeg er tilbage. Eller er jeg? Det ved jeg ikke helt endnu. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg ville med den her video. Jeg havde bare mest af alt lyst til at hygge mig i dag. Og så tænkte jeg, så kunne jeg jo lige så godt benytte lejligheden til lige at sige tak til jer alle sammen. Og så kunne I være med til at hygge jer sammen med mig. Det er koldt og blæsende, og i går, faktisk de sidste to dage, der har det været stormvejr. Vi har haft Hans på besøg, som stormen vist nok blev døbt, i hvert fald af nordmændene. Så der er bare blade, og jeg skal komme efter dig ud over hele haven. Så det er koldt. August måned. Hvor blev sommeren af? Ingen ved det, alle snakker om det. Så derfor så har jeg bare haft lyst til at hoppe i mit hyggetøj i dag og lave noget varm kaffe. Og så har jeg købt en ting til mig selv, som jeg har lyst til at sætte op i dag. Og der tænkte jeg, der kunne I være med, og så kunne jeg benytte lejligheden til lige at sige ordentligt tak til jer alle sammen, fordi I har bare været så fantastisk. Jeg blev så rørt af alle jeres kommentarer til min forrige video. Min indbakke har været lagt ned på Instagram. Det er de situationer, hvor man virkelig rammer bunden, når man finder ud af, hvem der er der for en. Jamen, jeg kan næsten ikke snakke om det, uden at blive rørt, fordi jeg har fået en kanon støtte og opbakning i forhold til mit tab af min morbror og min bedstemor. Jeg har måske ikke været så god til lige at få svaret alle sammen her, slet ikke her på YouTube, og det er jeg rigtig, rigtig ked af. Min hjerne er mos, og lige nu der prøver jeg bare at navigere lidt rundt i livet så godt, som jeg nu kan. Så jeg tænkte, at jeg ville kigge på de kommentarer, jeg har lagt her på den forrige video, og så vil jeg kommentere på dem, og så jeg også har mulighed for at give jer et ordentligt tak for den støtte, I har givet mig. Udover kommentarer har jeg også modtaget gaver, og det er nok det, der har virkelig overrasket mig rigtig, rigtig meget. Min svigermor kom med en stor buket blomster, og mine søde, vidunderlige og fantastiske barndomsveninder, de sendte mig nogle fantastiske, unikke gaver. Jeg har dem faktisk på mig, tror jeg. De sendte mig sådan en krystalkat her, og en rosenkvarts bekymringssten, som jeg har gået med rigtig, rigtig, rigtig meget. Og så sendte de også disse auralys, og de dufter fantastisk. Sådan lidt vælden, tror jeg, og sådan lidt forskelligt. Jeg har også fået dem her af min søster Sabrina og hendes kæreste Michael. Og så har jeg fået en hilsen fra Lene Beyer. Altså TV-verden, Lene Beyer. Altså hende, der laver landmænd, søger kærlighed, ikke? Og hende, der er der god og hjælper dem, der roder, ikke? Hun har sendt en video til mig. Det er min søde, fantastiske svigerinde, der har sat det i værk. Hun skrev til hende, Lene, Michelle, hun er ked af det. Kunne du tænke dig lige at sende hende en bitte hilsen? Og det kunne Lene. Hun kunne godt tænke sig lige at sige, Michelle, livet er bare hårdt nogle gange, men vi må bare være sammen med de dejlige mennesker, vi har omkring os, og så prøve at få det bedste ud af det. Og nu håber jeg, at jeg fik en god sensommer. Jeg har ikke lyst til at vise hele hilsen her. For mig er det en personlig gave, og Lene har gjort det her af egen fri vilje. Hun har ikke skulle have noget for det. Så synes jeg, det er forkert at ligge ud på nettet. Altså udover, hun lige sagde, hej Michelle. Hej Michelle. Men jeg troede faktisk, at der var nogen, der tog lidt fusen på mig, fordi jeg ser godt på mit ur, at der dukker et billede op alene, og der kommer ind på et ukendt nummer, og jeg tænker, I kan ikke snyde mig. I vil hacke mig. Alle sammen. Ikke? Tag mine penge. Tag min førstefødte og hug min katte. Det er det, I vil. I skulle skamme jer, I sådan bruger Lene, det fantastiske menneske, til jeres fupnummer. Men så har mine høretelefoner sådan lidt en sjov funktion. Det er lige snart, jeg har haft dem af, og så tager dem på, så sætter den automatisk det i gang, jeg var i gang med at se eller høre. Og så tænder jeg min telefon, og så vil jeg jo ind og slette den der besked, inden jeg fik den åbnet. Så tager jeg min høretelefoner på, og så afspiller den video, der blev sendt i den besked. Og så er jeg. Hej Michelle. Så tænker jeg, hvad siger du til mig? Er det dig, Lene? Er det virkelig dig? Og hun kom bare med den mest hjertevarme, søde hilsen. Og jeg må sige, hun er bare en af de mest fantastiske og unikke mennesker på den her jord. Og jeg tror, det er okay, jeg siger det. Min svigerinde, hun vil gerne give noget for, at hun sendte den her hilsen. Men hun vil ikke have noget. Fordi så, som hun sagde til Karina, så kunne hun gøre noget godt for nogle andre. Og hvis det ikke er den form for karma, vi skal sende ud i verden, hvad er så? Spørger jeg så bare.
Jeg har altid været vild med Line, fordi hun altid smiler og er glad og positiv. Jamen, hun virker bare så oprigtigt interesseret i andre mennesker, og det kan jeg godt, virkelig godt lide. Og nu er jeg bare mere vild med. Hvorfor lyser min næse? Kan du også se det? Jeg har puttet lidt highlighter på. Ej, men hvorfor lyser min næse? Nå, jamen, I'm here to shine, baby. Som sagt, så skal det også være en hyggelig video. Jeg har bestilt en lyskæde, der er 31,9 meter. Og det har jeg gjort, fordi det her værelse er mit værelse. Tænk sig at være 35 år og have sit eget værelse. Det er mit kontor slash opholdsrum slash Michelles space. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det ellers. Jeg tror aldrig, jeg har set det faktisk, så måske jeg lige skulle vise jer rundt. Det er så her, man kommer ind. Fantastiske lille værelse. Når man så kommer ind, så kigger man på, at man har hugget sin kæreste strømper, og at de er alt for store, og at de er derfor så fluffy på. Og så er det det her syn, der møder mig. Og man kan jo godt se, at jeg roder en lille smule, men sådan er livet. Og det er så herovre, at de der kæder, de skal sidde. Og den her side, der er min kjole. Og ellers længere ned af Alans tøj. Og herovre i den her side er mit tøj. Ja, jeg har ikke særlig meget skabsplads. Og det kan man også se ved, at der lige er en strøm, der har snedet sig ud der. Jeg har faktisk valgt bevidst, at jeg ikke vil have så meget skabsplads, fordi ellers så beholder jeg for meget tøj. Det er godt lige at få sorteret en gang imellem. Og det er lidt af min solbrillesamling. Jeg har fire andre nedunder. Og så ved jeg ikke helt, hvad der sker her. Det var dengang, vi havde den der Sylhjems webshop. Der havde vi de der hoveder. Det er i hvert fald min umiddelbart undskyldning, for jeg har hoveder stående på mit skab. Og heroppe er min puslespil og mit gavepapir, og det er jo faktisk rigtig vigtigt. Har I nogensinde set sådan en kuffert her? Hvis I ikke har, er I gået glip af alt her i livet. Nu skal jeg nok lige vise det hurtigt, at jeg spiller den her video lang, hvis jeg skal vise jer alt, jeg har ejer. Så har man gavepapir hernede, og så er det gavebånd hernede i den her ende, og gavemærker her. Og når man er sådan en gavefreak som mig, som elsker at give folk gaver, så er det her mest fantastiske. Der er nogen, der er opfundet på denne jord, udover Pepsi Twist og Katte og Channing Tatum. Men der er også bjælker heroppe, som vi skal have kæde på. Herover det er sådan lidt mit krærehjørne, kan man vist godt sige. Det er mit keyboard. Jeg har bare lige lagt det. Kattetæppe over, fordi at det ikke skal blive støve. Og det er min indspillingsmikrofon og et stativ, jeg har fået af min gode kammerat René. Min smadrede, meget gamle computer. Min lavalampe, som jeg elsker helt vildt. Og min tarotkort. Og derinde, der har jeg en masse kakao, faktisk. Men det var ikke sådan en juletid, når jeg fik Allan, og så er der jo kakao i. Jeg har ikke drukket det hele endnu. Yes, yes. Det er min podcast-telefon. Og mit råd. Jeg laver meget bullet journal, og så skriver jeg meget sådan nogle mindfulness dagbøger og sådan nogle ting. Og her har jeg så oftest et lys tændt for min bedstemor og min morbror. Og så er der nogle krystaller ved, som er kærlighed og ro, som de betjener rigtig, rigtig meget. Og flere krystaller. Et hav af krystaller, jeg elsker alle sammen. Mange har jeg fået. Jeg har f.eks. fået den her af min søster. Og den her, det er et sæt, der passer til min stjernetegn. Ja, det er mit sofa-hjørne. Jeg har puffet til puderne, og der sidder et par gutter og kigger ind over der. Og det er faktisk, at jeg opholder mig allermest, det der, jeg klipper videoer. Og det der er ikke et bord, venner. Det er mit juletræ. Det er, fordi jeg manglede lidt et bord. Og så kan jeg lige så godt bruge det, fordi et rigtigt bord er der ikke rigtig plads til. Det er en baggrund, jeg bruger til noget, når jeg, også, når jeg filmer. Og det er min pude, jeg har fået i julegave. Det er min kat Rumle og Magnus og Maggie. Ja. Og det er så her, jeg står og taler til jer, venner. Der er altid et godt lys herovre, synes jeg. Og der er min kaffe. Skål. Som I kan se, så er det jo ikke rigtig noget, jeg har sådan gjort det store ud af. Jeg kan bare godt lide at have min ting. Den her sofa, der er her, er den første sofa, Allan og jeg har købt sammen. Og det samme med stolen herovre. Skrivebordet, et Allan har lavet. Jeg elsker det her rum. Det her, hvor jeg føler, at jeg virkelig kan trække mig tilbage og bare være mig. Og jeg bruger utrolig lang tid herinde på at klippe videoer. Jeg bruger det også som studie. Men det, der er lidt af problemet herinde, det er, som I kan se, så er det skråvæg. Og vi har de skabe herovre, som, hvor der sådan er huller ind og sådan noget der. Og jeg har det problem, at det lys, jeg så har herinde, det er ligesom om, det bliver slugt.
af de forskellige hjørner og kroge og skråvæg. Jeg kan ikke forklare det anderledes. Lige meget hvor meget lys jeg har tændt herinde, så synes jeg har mørkt og lidt skummelt. Også fordi det spørger lidt herinde. Jeg ved ikke om I hørte det i min foregående video, at der er en der snakker lidt med. Læg noget op hele tiden for. Læg noget op hele tiden for. Der var nogle bankelyde. Det er mit sofahjørne, jeg har puffet til puderne, og der sidder et par. Og jeg elsker det her rum. Det her, hvor jeg føler, jeg virkelig kan. Jeg elsker det her rum. Det her, hvor jeg føler, jeg virkelig kan. Men det har jeg ikke sådan lige lyst til. Jeg har lyst til, at men ja, det har jeg fundet mig i. Jeg får lidt besøg af, hvad jeg tror er familie. Og ham, der har boet her før, nede i den anden ende. Skal jeg nok fortælle jer lidt mere om en anden dag. Men ja, det bliver meget, meget mørkt herinde, og det synes jeg egentlig er lidt ærgerligt i forhold til, at jeg er en lille smule mørkere. Lad os sige det, som det er. Så jeg har købt en lyskæde, der er 31,9 meter. Og hvad skal jeg så med den? Altså nu har jeg set alle de unge ægger, de laver det der, hvor de har lyskæde op i hjørner og hele vejen rundt i kanter og sådan noget. Men det har jeg ikke sådan lige lyst til. Jeg har lyst til at have noget lys, der ikke rigtig kan ses, når det er oppe at hænge. Så jeg fandt en lyskæde med sådan noget stoltråd og sådan noget. Og det skal køre heroppe på bjælkerne sådan frem og tilbage. Jeg ved ikke, om man kan se det, men herovre, der går det sådan rimelig højt op faktisk. Ja, så jeg tror, at lyset kommer opad. Og så bliver det jo så også produceret nedad, eller hvordan lys fungerer. Så det skal jeg sætte op. Så det tænkte jeg, at I måske ville være med til. Og så kunne jeg lige komme med et lille tak personligt til jer alle sammen, hver især. Så jeg går i gang med at sætte det herop, og ind imellem, så kan jeg svare på de søde kommentarer, I har skrevet. Lyskæden ser sådan her ud. Og det er som sagt med sådan noget wire-agtigt noget. De er faktisk også lavet til at kunne være ude. Så hvis jeg ikke kan bruge dem herinde, så ryger de derud. Altså ikke i skraldespanden. De ryger ud på et træ eller to. Men som sagt, så kan man godt se, at det er en tyk kæde. Så lad os prøve at se, om vi kan finde ud af at få sat det op. Det her er lidt et af de eneste steder, jeg har et stik her omkring, eller så skal jeg gøre det dernede. Men jeg tænker at tage stikket her, og så simpelthen lægge en ledning hen her, og så op, og så lade den køre herover. Og så er det jo ellers bare hen, over, hen, over, hen. Og så ved jeg ikke, den kan nå over, men lad os se. Ja, nu er jeg lige inde og kigge på de kommentarer, I har lagt ved min video. Og der kan jeg se, at Erik E. Hjelm har lavet nogle hjerter og lille tårer. Tak skal du have. Og jeg har set du sådan her. Det er bare sådan en der. Yes. Yes. Så sætter vi den her. Og kører under. Og så herop. Og så skal jeg også bare lige sætte det op noget. Med nanotape. Det gør jeg til sidst, for at være sikker på, at det er der, jeg vil have det fra. Det var, jeg lige skulle se, om den virker egentlig. It's alive! Det er vel ikke sådan, den gør hele tiden. Nej, der er en knap her, den trykker på. Flot. Måske jeg bare skal lade den være tændt, når jeg sætter den op, så er det måske lidt nemmere. Det er vel nemmere for jer at se. Og Midion, det er jo Tom, min faste følger, og jamen, han kendte mig lige siden jeg var spæd. Faktisk så han, den burde vi ligge herind, bare Tom. Han har faktisk lavet en musikvideo med mig, der var lille. Michelle Marbelle. Og så filmede mig og min mor. Den burde vi da næsten, Tom, bare. Der er lige sådan lidt at løbe på her, så at sige. Vi kan lade den her løbe herop og lige sætte det fast med nanotape. Men igen, jeg tror, vi sætter den her op, før vi begynder at nanotapisere det herovre. Yay! Så er det bare varme med det. Den er allerede overhovedet ikke til den her, eller jeg tror ikke, jeg skal have den slukket for. Jeg kan gøre noget af det. Skal den her egentlig igennem så? Det er enden. Så det vil sige, at den her skal hænge her. Eller hvad? Det kommer til at tage lang tid, det her, men... Nej, nej, se her! Det er nu lige ligger det i spænden der. Så er lige til igen.
Så. Okay, girl. Det er bare det, hvor mange gange det skal rundt om, ikke? Åh, nej. Det her, det skal man ikke lige få en tape. Hvad? Har jeg allerede gjort det forkert? Jeg troede, det her ville være nemt. Wow! Hvad er det, der sker? Okay. I see what you did there. Og så... Kan man ikke... skal det være sådan lidt? Jeg bliver da helt hjernedød der. Det går meget lidt til at gå godt. Måske jeg bare skal ligge det i en klump. Er det for tidligt at give op? Og så min skattepige Vester også lavet en masse hjerter. Og tusind tak for gaverne. Jeg er simpelthen så glad for dem. Hvordan der var? Yes, yes. Ah! Det bliver noget helt det her. En sten bliver hyggelig og flot, når jeg er færdig. Så begynder jeg at græde. Okay. Hvad har vi gang i her? Okay, der er et eller andet, der blev... Nu skal vi se. Hvem snakker jeg med? Det er der en, der ved. Jeg tror, jeg fik det reddet. Gør ikke det? Det her, det er også gået galt. Hvordan gør man det her fornuftigt? Wow. Okay. Det er virkelig vigtigt, det her. Hende, der går rent herovre, hun har ikke fået støvet af. Nu gør den det der igen. Det er som om, hun står knuder på sig selv. Jeg tror lige, jeg vikler mig ud af det her, og så kommer jeg tilbage. Så har vi Vesters fantastiske mand, der skriver, kondolerer. Jeg er ked af at høre om dit tab. Hvis der er noget, vi kan gøre, må du endelig sige til. Tusind tak, René. Det er virkelig pænt af dig. Og jeg håber snart, at dig og Vester vil komme op og spise, og vi kan have en hyggelig aften. Og så må I tage mig med ud og ghost hunt. Det tror jeg vil hjælpe på humøret. Men der er en, der skal holde mig i ovnen. Det er meget sammenfiltring, der er i det her. Så er det min barndomsveninde Tanja, der også skriver kondolere. Og tusind tak, Tanja, og tak fordi du så med videoer. Altså, de skal jo lige rettes ud. Men igen er jeg lidt bange for, at der er for lidt på. Men de sidder lidt tæt derhen. Men igen, der skal jo være her og her også. Og hvis jeg nu kan slutte dage derhen, det er perfekt. Round 2! Og så begynder det bare at ende, ikke også? Never ending story. Altså, en ting jeg også har lært, jeg har, det er bedre tålmodighed, end det er rømmer. Før i tiden ville jeg have kyldet det her igennem lokalet. Så det siger jeg ikke så lidt. Yay! Med tålmodighed, dog, der kommer man langt. Og hvorfor siger det sådan irriterende lyd? Og hvad siger vi så? Det skal være cirka samme afstand. Og igen, det kan vi rette lidt til. Kan vi ikke det? Det går videre frem. Hvad ideen har jeg gang i her, men... Det kan også være, at det ikke bliver helt perfekt. Men det er sådan, det går bedre nu. Måske. Altså ret meget tilbage til at du trækning af. Jeg har taget to bjælker. Wow. Det er som om, det er sådan mere slap i det herovre. Måske. Og så skriver min moster. Elsker dig. Svært at se, du har det svært. Og ved du hvad, moster? Sådan er det jo desværre. Det har været en hård tid for os de sidste 2 år her. Og jeg er rigtig, rigtig glad for, at vi har kunnet ringe sammen en gang imellem. Og sende sjove videoer på TikTok. Det har hjulpet. Tusind tak for det. Og tusind tak, fordi du ser mine videoer. Det måtte jo ske.
venner. Så hvad sker der her, siger vi? Der er den der lille prut, der er skyld i det her. Sådan! Og overhovedet ikke sådan, men vi så ikke få den til at lige sidde fast. Den. Bare lige nu, Ben. Bare lige nu. Tak. Så er det her. Jeg troede lige, det var sådan en this is how I die oplevelse. Men nu stod jeg bare fast. Så. Nej, det skete jo så ikke vel. For pokker, man. What is happening? Falder sofaen fra hinanden. Jeg har ikke skrevet testamente endnu. Okay. Så den er sat i spænd der. Kan jeg gøre? Jamen for pokker. Nej! Hvorfor må jeg ikke fra bil så? Så skulle de klippe små. Okay, jeg bliver snart easy. Flashback til mig, der bare sagde, det bedste ved det hele er, at jeg ikke er så galt mere. Og Ellen reagerer slet ikke på, at jeg råber. Jeg kunne komme rigtig voldsomt til skade. Vi prøver med en anden tape. Ej, hvor kom jeg svede af det her. Jeg bliver simpelthen nødt til at lige skifte trøje. Ew, people. Og hvis I undrer jer over, at jeg har min hættetrøje på igen her i slutningen, så er det fordi, jeg har sagt farvel til jer. Jeg er snydt. Jeg har allerede taget min afsked, skulle jeg til at sige. Det er egentlig ret strengt, når man så ved, at jeg skal herop. Bevæge mig herop igen. Jeg prøver med noget andet. Selvom det er noget fanden har skabt. Det tager både maling og sådan noget af det. Lige før det kan fjerne alt fortidstraume i dit liv. Ja, jeg gør. Hold da op, det blæser. Så meget jeg kommer ud af fokus. Hvad sker der? Og vi var altså, jeg prøvede på her. Jeg fortæller mig. Så kunne jeg måske få lov. Eller hvad? Ja. Og... Hvorfor er mit liv sådan her? Jeg skal også spørge om hjælp fra en ven. Og så er der Daniel. Depo hedder du. Herpå. Og Daniel er jo faktisk en, som jeg ikke kender, som er kommet til, fordi jeg lavede en video om mit juletræ. Og så var han jo også ude at købe et juletræ, fordi han havde set den video og godt kunne lide den anbefaling, jeg kom med. Og han skriver, jeg er ked af dit tab, Michelle. Tak fordi du deler det, og det må være svært at tale med os random people on the internet. Men tusind tak og kondolerer. Det er svært, men det hjælper mig også rigtig, rigtig meget, fordi jeg er ikke en person, der er lige hiver fat i mine venner og siger, kan vi ikke lige snakke sammen? Jeg er ikke så god til at række ud efter folk, men det er okay at stå her foran sit kamera, hvor der ikke er andre, og så er det lidt nemmere at snakke om. Og jeg bruger mine videoer som, jamen hvad skal jeg sige, som en dagbog, og jeg føler, at det er med til at øge min udvikling, fordi jeg netop har haft så svært med mine egne følelser, at når jeg så sidder og redigerer de her videoer, hvor jeg sidder og snakker, og tænker, gud, ja, det er jo sådan, jeg har det, og det er okay. Og hvis jeg så ovenikøbet kan måske inspirere andre til at sige, men det er faktisk okay at have det sådan her, det er okay at snakke om det her, fordi jeg tror, vi er rigtig gode til, især herhjemme i Danmark, at neddæmpe lidt, hvordan vi har det. Jeg vil have lov til at snakke om, hvordan jeg har det. Det er at vise verden en del af mig, som jeg ellers ikke ville turde vise, fordi jeg har social angst, og fordi jeg ikke kommer så meget ud. Så det her, det er min måde at være en del af omverdenen, hvis man kan sige sådan. Du skriver videre her. For resten, så købte jeg jo et juletræ. Grund af din video, fordi du havde sådan gode julevideoer og flot juletræ. Tak for det. Det er vi stadig meget glade for herhjemme. Glæder mig til at se mere for dig og ønsker dig alt vel for dig og det, du går igennem. Tusind tak, Daniel. Jeg vil bare lige sige, at du har bare været med stort set fra starten af. Og jeg er så glad for, at du sådan dumpede ind forbi min side. Jeg havde ikke forventet, at jeg ville komme i kontakt med andre. Og jeg bliver altså så glad, når jeg ser en kommentar for dig. Har du nogensinde set din lyskæde fra en anden vinkel? Jeg har set den for mange vinkler. Rækker. Au! Nej. Hvorfor er det, at jeg laver det her uden voksenopsyn? Hvad? Hvorfor vil min bedre halvdel ikke være med, når jeg laver videoer? Hvis jeg en dag kommer virkelig til skade på en video, så er det Allans skyld. Dermed skal løg med mig.
Kom nu. Er nogen, der vil hjælpe? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det er simpelthen, at jeg ligger dobbelt. Ikke? Nu er jeg i hvert fald lige... Nu er jeg i hvert fald lige hat på det her stykke. Ikke? Og så... Må det lige være sådan her lige nu. Jeg falder ned lige om lidt. Jeg kan bare mærke det. Jeg ved bare, at man ikke vil sidde derude. Lad nu være med at manifestere noget. Men jeg skulle lige passe, at jeg gjorde det. Ej, okay. Min ben ryster. Undskyld, jeg vender den beskidte side til. Jeg tror, det er nemmere for mig, hvis jeg... Jeg ved om forsikringen. Sådan en ulykkesforsikring. Hvad skete der? Jo, jeg var ved at optage en YouTube-video, ikke? Og så lavede jeg sådan lige sådan noget med en lyskæde uden opsyn. Der er bare meget kæde tilbage. Nu er det bare en kamp om overlevelse, det her. Det føles lidt sådan. Det ligner bare jøl, det her. Har jeg fortrudt? Ja. Er jeg noget for langt her at lave det om? Ja. Skal jeg bare stoppe? Nej. Ej, nu er det virkelig kludret ind, det her. For nu er vi også ved at være så langt, at den her så bare må tage sig langt. Så må jeg simpelthen væve mig ud af. Og det var her, hun fortrød, hvad hun gjorde. Jesus. Hvor er det åndssvagt, det her. Men nu er jeg bare gal. Eller nu er det bare en kamp om overlevelse. Men det sidste her. Jeg kunne også bare lave sådan, var det sidste hang her. Bare hang. Jeg var virkelig flashback til dengang, jeg lavede den der lysjulekrans. Det er irriterende det her. Men jeg fik rullet det sammen, så nu prøver jeg, men der er alt for meget stoltråd tilbage. Hvad gør jeg? Så har vi Sandra. Take your time, my sweet soul sis. You know I'm always right here. Og det ved jeg. Tusind tak for det. Du har virkelig været helt fantastisk. Du fandt jo vej til min kanal her for et år siden, fordi at du havde lavet en video om sorg, da du mistede din mor. Og du fandt min video om sorg med min bedstemor. Altså det er som om, at vi connectede der på et helt særligt niveau. Jeg har det som om, selvom jeg ikke har mødt dig endnu, så har det som om, vi har kendt hinanden i så mange år. De ting, du har gjort, de beskeder, du har givet fra min familie, som vi også kommer ind på lige om lidt, som du bare ikke skriver. Det kan jeg slet ikke beskrive, hvor taknemmelig jeg er. Du skriver, han er så stolt af dig. Du er stærk og elsker nok gå. Ligesom jeg snakker om det der med at få nogle hilsner. Sandra har den her unikke evne, at hun får hilsner fra den anden side. Once again, take your time. Den sidste del made me cry so hard. Such a beautiful goodbye. Han vil altid være der for dig. Tusind tak. Og ja, den sidste del, det var egentlig, jeg var lidt i tvivl om, det skulle med. Men jeg tænkte bare, at... Det var fra hjertet af. Og tusind tak, fordi du ser min video. Altså enten så skal jeg gøre det, at køre den herover, og så køre den ud på den bjælke, og så køre den bagved, og så køre den ned her. Så den går ned i hjørnet. Fordi så får jeg faktisk lidt lysene også i det her hjørne herover. Eller også så skal jeg simpelthen køre det tilbage herover, og så herop, så det er, at det egentlig bliver firkantet hele vejen rundt. Men så er der noget, at der kommer til at være dobbelt, og så kommer til at se skørt ud. Så jeg tror måske, jeg prøver første plan. Send mere hjælp! Line skriver, helt forståeligt, føler med dig smuk og rørende afslut. Og tusind tak, Line, og tusind tak for din fantastiske gave, og fordi du gider se mine videoer. Og ja, det var de hilsener, jeg havde på den video, og jeg vil sige, jeg er stadig rørt over al den respons, jeg har fået. Det har jo ikke kun været... offentlige beskeder. Jeg har også som sagt fået rigtig, rigtig, rigtig mange beskeder på Instagram. Instagram er der, hvor jeg også får lidt luft, når tingene bliver lidt hårde. Og så vil jeg lige sige, at fremtiden for kanalen bliver fra nu af, at der kommer de sidste af de havevideoer, jeg lavede i foråret. Og jeg mangler at lave en havevideo til lige at runde op og afslutte. Ja, så langt er vi faktisk nået. Men det tror jeg bliver sådan en lidt efterårsscene, hvor vi tænder lidt bål og hygger os sådan lige, så I kan se det sidste, jeg har lavet. Og så kommer der en ny serie, som jeg glæder mig så meget til, I skal se. Og ja, jeg vil gerne have lavet julekalender i år igen, men hovedet kan ikke rigtig følge med. Og der var endda nogle af mine venner, der har sagt, at jeg rigtig gerne vil være med. Men det må blive næste år, gutter. Det kan godt være, at jeg i stedet laver nogle julevideoer med et eller andet hyggeligt. Af en eller anden årsag,
så har jeg 2 batterier, der er blevet drænet for batteri i dag. Jeg har optaget cirka 1 time, men det første batteri, det blev drænet. Det var 1 time og 17 minutter, og det andet, det var næsten 2 timer. Det blev drænet sådan her, så jeg har ingen strøm på. Hvilket jeg ikke kan forstå, det plejer aldrig at ske. Det er blevet mega hyggeligt. Det giver et virkelig hyggeligt lys heroppe. Man kan rigtig se det herude. Ja. Det ligner nærmest et helt festlokale. Og jeg er faktisk glad for, at jeg valgte den lysning der. For når jeg så sidder herovre, så er der lige lidt hyggeligt. Men ja, det var kampen værd. Og den har flere forskellige lysfunktioner. Den kan blinke, og jeg skal komme efter dig. Det ligner faktisk, at den blinker nu. Men det gør den ikke. Virkelig hyggeligt. Jeg kan også lige lave en hurtig update med hensyn til mit helbred. Så var jeg inde og få lavet 2 specielle prøver, vil jeg nok sige, på sygehuset her i mandags. Og som jeg før nævnte, så har jeg 3 muskelknuder på min livmor. Og de fandt så ud af, at den ene af muskelknuderne var ret stor. Men nu er planen således, at jeg skal fjerne de 2 små først. Og det kan de gøre med en kikkertoperation. Og den store muskelknude, den vil vi se, om vi kan få gjort mindre, eller i hvert fald gøre, at den ikke bliver større. Og så vil vi prøve at holde øje med den. Og så vil vi prøve en behandlingsform, der kan gøre, at det ikke er nødvendigt med en større operation lige nu og her. Hvilket jeg er ret spændt på og håber på vil kunne hjælpe. Jeg skal ind og have den her kikkert halløj her den 28. Så det er jeg spændt på. Ja, det var meget snak og meget lys, men jeg er glad for, at du så med. Og så håber jeg, at du vil se alle de nye videoer, jeg har liggende her på kanalen, som er klar til at blive vist. Og så vil jeg sige tusind tak for jeres støtte, og tak fordi I ser med. Og nu kommer solen frem bag skyen for første gang i løbet af et par dage, hvilket er utrolig smukt. Tak for dig. Tak fordi du så med. Ha' det godt. Til vi ses igen.